Wow. Og så kan man åbne den her med nøglerne i. Det kan man nemlig. Så kan man prøve at vende noget. Det kan man. We are not your ordinary family. Hej, skat. Hej. Hvor er vi henne? McDonald's. Ja, vi er på McDonald's. Hvor der er legerum. Hvor der er legerum, ja. Så bestiller man mad her, Harley. Så finder vi lige ud af, hvad vi skal have. Har du spændt dine bamser, dine dukker? Det op i dem. Nå, det var da hurtigt. Dem, du er det, jeg skal lege med dem. Hvor skal du lege med dem? Der. Og ved du, hvor Rutschbanen er? Nej. Han er derovre i hjørnet. Ej. Og ved du, hvor Kravl op er? Nej. Nej. Så skal man da i den fodbold, og så skal man rutsche ned. Sejt. Vil du se, hvordan du kravler op? Det vil jeg gerne se. Så se, jeg prøver der på den sorte, og der på den blå, og så prøver jeg der. Ej, det var faktisk rigtig cool, det der, Holly. Og så se. Jeg er helt klar. Jeg vil gerne se. Ja, når vi har spist, kan. Jeg vil gerne se. Woo! Skal vi gå og spise noget mad? Hvor er du? Hvor er det herinde? Hej? Jeg er herinde og vende dyrene. Fedt. Kom over og rusche, skat, så vi kan spise. Ja, men først kommer der en anden. Jeg kan se dig her. Nå, du skal tit der. Nå. Nu skal jeg have bamsen. Nå, nu skal du have dem igen, fordi jeg ikke så det. Okay, her kommer unicorn. Og den her, den prøver jeg at køre op, den her dukke. Ja, men mor, du skal stå bag det der wheel. Nu skal jeg stå bag roden? Okay, det gør jeg. Ved du, hvad jeg kan? Nej, hvad kan du? Det er jo ret sejt. Bare sejt. Det er det her. Må vi se? Er du dygtig, skat. Men nu, tak fordi I så med. Ej, vi er ikke helt færdige med videoen, skat. Nu skal vi også spise. Ej, hvad var det, du fik, skat? Ej, hvor er den smart! Og så kan du have dine nøgler siddende i. Far, vil du dabbe det her? Vil du gøre det, Brian? Vil du hive dem? Ja, ja. Så tager jeg. Så. Så, værsgo. Wow. Og så kan man åbne den her med nøglerne i. Det kan man nemlig. Så kan man prøve at vende noget. Det kan man. Er det ikke bare lækkert? Jo. Det er bare lækkert, ikke også? Vil det så mod? Hvad? Vil det så mod? Kan vi ikke komme ud? Hvorfor? Jeg tror altså ikke, at døren er låst, skat. Tror du? Er der tunne voksne døre?
Nej, døren låser slet ikke derovre. Den lukker bare. Så vi kan sagtens komme ud. Ej, du er altså virkelig god, du er, skat. Hvor er du god? Hvordan kommer jeg ned? Kan jeg hjælpe dig? Det kan du godt. Oj, hvor er du god, skat. Skal jeg prøve at gå væk, så man kan se, hvor højt op du er? Nej, det var mig. Nej, det er her. Du er højt op, skat. Du er virkelig, virkelig, virkelig højt op. Skal jeg tage dit hovedbånd? Ej, du er højt op, skat. Ja, giv mig min bamse der. Skal jeg give dig din bamse? Jeg tager lige unicorn her. Hvor skal du have unicorn der? Unicorn! Unicorn! Ved du hvad? Nu skal vi dog til at finde rutsjebanen der. Ja. Vi hopper herned. Selvfølgelig det. Det første er, så hopper vi over på den anden. Og så hopper vi herover på fodbolden. Så smøger vi lige. Så smøger vi lige den der. Sådan. Du er mega sej, skat. Vil du den? Vil du det den? Ja. Susko. Rævende susko. Har du suskoene nu? Der kom suskoene. Og så træder jeg der. Og Hej, rutsjepige. Hej. Hvor er det god, skat? Nu har jeg meget. Ja, så skal vi lige spise videre. Du vil have pøller. Hvad? Du vil have pøller. Skal du have pøller? Okay, så gør vi det. Hvorfor? Der er lige udenfor. Sådan. Ej, Oreo. Hvad drikker du, skat? Jeg vil hellere have. Hvad drikker du? Er det te? Det er sjovt, hold. Der kommer nogen rundt og tilbyder kaffe og te, og Holly, hun vil rigtig gerne have te, så er det kølet af med noget mælk og sukker i. Og far vil have kaffe. Ja, og du vil have te? Se,
Det har du aldrig rigtig troet på. Og så lige vise din kaffe. Jeg kan lige vise min kaffe. Men din er heldigvis kølet af, og så er der mælk og sukker i. Ja. Kan du lige tage kaffen? Jeg har aldrig set dig drikke te før. Jeg er faktisk heller ikke kunne lide te, men nu tager jeg lige te. Ja, du vil i hvert fald gerne have te. Når de kommer og spørger dig, om man vil have kaffe eller te? Okay. Og nu vil du gerne lege? Skal vi overse klovnen, skat? Ja. Nej. Ved du hvad? Nej. Vi legede jorden var giftig derinde. Legede jorden var giftig? Ja. Det er sødt, du så godt kan lide ham der klovnen, skat. Skal jeg holde dig i hånden? Hvor er dine sko henne? Det er indenfor. Okay. Skal vi snart gå ind og hente vores ting, og så køre videre? Hvor hen? Nu havde vi ikke snakket om, at vi skulle ud og blande slik. Hvor hen? Så kan vi finde en slikbutik, vi kan blande slik i. Jo. Synes du ikke, vi skal gøre det? Så kan vi lave en blande slik video. Blande selv slik video. Hvad skal den hedde? Den hedder Holly. Hun har været på McDonald's. Der står de fisk. Så står de... Så står de... Yeah. Vi, det kalder, den her kalder vi for McDonald's. Og den næste kalder vi for blandt selv slik. Ja, men må se det op. Der er en video. Ja, der er vi op. Du er lige deroppe. Hvorfor drejer jeg hovedet? Det er fordi, du bevæger dig. Vil du ikke lige sige tak, fordi I så med? Tak.